which is some noob, baby. Okay, men kan jeg gå med højt? What is that? What the fuck er du? Der er lige gået sådan en trafik over rundt med et gevær. Nej, han skød ham. Han skød ham. Evermore! Hallo! Oh my fucking god! Oh shit! Jeg var lige før at fuck at blive en ost. Der er et eller andet, mine gutter. Country road! Hvad? Jeg kunne ikke lade være. Jeg lige selv. Nej, jeg har min flashlight her i den. Jeez. Oh my god, fuck, det lyder godt, det der. Du tør ikke gå på Gernemostrejl på landmin, Lukas. Nej, herre. Oh my god. Kan jeg se Dofus bliver troet igennem? Så bare fuck Dofus bliver styrer mig. Oh my god. Prøv at se hvordan det ser ud. Er du klar? Hvor er du henne? Nå. Jeg kan bare se, at jeg fucking står og danser. Jeg er jo lidt vejt nu. Jo, velkommen til den anden side af broen. Åh, snoller! Hvad? Vent, hvad? Vent, what? Vi skal have den der. Okay, bliv her. Ja, vi så godt derinde. Thomas Tog. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Fucking knippelspil. Oh my god. Fuck's sake. Hvad er det, griner? Det er roligt. Er det? Nej! Hva? Du. Hej, Thomas. Mua. Mua. Ah! Det bliver ikke lige frem, dem der. Fjern dig fra mit hovedsyn! Spurgte du så en ny, er det ikke der, eller hvad? Jeg tror, Louis er fucked. Hvorfor? Det er alt det her fugle, der gik til angrebet. Så hørte vi nogle skud, hvis han var fucked. Hvorfor bliver du bare... Thomas Tog! Jeg begyndte at løbe, fordi jeg havde fået noget gremling-energi. Jeg kom til at drikke det her gremling-energi. Fuck. Og vent, jeg dør. Michael. What the fuck? Der er et missil-turret lige til højre. Det er sgu da en missil. Oi! Oi! Oh!
Mormor død! Jeg bruger kun den stemme, der er på. Lykke. Ja, det er. Hvad fanden vil du gøre ved det? Nej! Nej, det gjorde du ikke! Hvad skete der? Mormor sagde den også, hvad fanden vil du gøre ved det? Ja! Hvad fanden vil du gøre ved det? Zombies! Åh, nu er sådan en Lukas! Lukas, er du død? Åh nej, han er ude på tynd is. Og det er sådan en fed kæmpe, der lige ved at flække mig i to stykker. Han kom der også bare ud af ingenting, hva'? Hvad er det, der gør, at det går? Kan du høre det? Det er jo ikke mig, det der. Oh, nej! Hvor kom du fra? Nej, lad mig være, lad mig være, lad mig være! Jeg har fået meget gode klips til dig. What the fuck? Gang. Ja. Ah! Tantina de ghetto. Ja. Åh nej. Hvor er mit rumskib? Rumskib! Kan man snise forbi dem? Åh nej. Hvor er mit rumskib? Det er rumskib! Hop ind, er I klar, er I klar, gutter? Er I klar til at syge det sygeste fucking check-ass? Hoppa! Oh shit! Kom nu, gutter! Kom nu, vent! Kom nu! Fuck, hvad sker der? For en lille dreng, der er til juleaften, mand. Jeg kan ikke. Hvorfor? Det er det, hvis jeg prøver at lave en high-pitch noise. Yippie! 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 Nu ser Peter Griffin så depressed ud. Det er ikke. Jeg tror ikke, at jeg skulle da mega sus ud. Jeg synes, der er fucking sus. Jeg står godt. Hvad er den der hippie? Take that shit. Vent for helvede. Ej, den her, den kan vi da ikke tælle. Lalalala. Ja, kan vi lige restarte lobbyen, så jeg kan høre mig udenfor? Skidt. Det gør jeg, og jeg har ikke noget valg. Farvel. Peter.
kæft, hvor det køres det endelig.